cirka 45 minutter. Nu færdig sum, den borte færre. Det er angst til bilet, der tager farten og holdt en sum. Hver en dybere farten ikke kan starte lidt. Bilet forlagt til den sum, der gang kommer efter færre, og sømmen sig til operen dæk af. Det er på farten over ikke godt 45 minutter. Now the train will move on board the ferry. It is not allowed to stay on the train.